Goddag og velmødt. Bob har tegnet åndeligheden, ja, der er duen, som sænkede sig over Jesus, da han blev døbt. Helligåndsduen, fredsduen, om I vil. Og så er der Fatimas hånd, eller Marias hånd, eller Miriams hånd, alt efter Fatima, det er muslimsk, og Marias hånd, det er kristent, og Miriams, det er jødisk. Så den hånd er på en eller anden måde et samlingspunkt og beskytter mod alt det onde, altså Guds ånd at være sammen med os. Åndelighed, ja, der er mange elementer i det. Altså, når ånden kommer over os, så skriver vi en god stil, eller skrev vi en god stil eller hvis man er kunstner, så kom ånden over mig. Når vi dør, så åbner sygeplejersker eller sygehjælperne stadigvæk vinduet, så ånden kan fare. Gør vi noget dumt, så er det åndssvagt, altså mangel på ånd. Og en, der taler med Gud, han er from. Men når Gud taler til ham, så er han sindssyg. Altså en åndelig oplevelse kan jo godt være. Altså når Gud taler igennem et kunstværk, et stykke musik, jeg oplever det ofte med musik, hvor jeg sådan tænker, det her er simpelthen guddommeligt, så kommer ånden over mig. Og på den måde, synes jeg, Gud træder ind i min verden meget bogstaveligt ved at give mig en åndelig oplevelse. Ja, der er meget ånd i vores hverdag. Og jo mere vi træder væk fra Guds ånd, jo mere rationel og kedelig bliver hverdagen. Det synes jeg egentlig også er en betragtning, der er værd at notere sig. At det er ånden, der kommer over os i kunsten, i musikken, i de inspirerende faser af ens liv. Guds nærvær. Jesus kom forbi. Hvis Jesus kom forbi i dag, så ville ringe efter en blå vogn og sige, at han er sindssyg, han vil blive indlagt. Og ikke desto mindre er det ham, der har betydet allermest for verden og verdens udvikling. Hans ånd lever stadig. Og når man hører nogle af de missionske sige, har du mødt Jesus? Så betyder det, at man har oplevet Jesu ånd